Så må Morten Bødskov gerne komme nærmere, og så giver vi ordet til H.C. Østerby. Værsgo. Ja, tak. Og tak til Helle for en rigtig god tale, mere skarp end nogensinde. Jamen, Holstebro Kommune, der er det sådan, at vi jo også i forhold til social dumping kan sige, at vi er i sidste uge var en delegation, erhvervsdelegation i Norge, i Oslo, helt bestemt. Netop for, at vores virksomheder gerne vil ud på eksportmarkedet. Vi har lavet en aftale med handelskammeret deroppe og den danske ambassade. Det var et rigtig godt ophold. Men det, der gik op for mig, det var jo, eller for os, det var jo, at i Norge, der har man jo også social dumping, så det gør noget. Man er sågar konstateret, at nogle af 30 virksomheder, som ikke var eksisteret og ikke var registreret i landet. Så det har prioritet nummer et i Norge, det er social dumping for øjeblikket. Derfor er jeg rigtig glad for, at vi for eksempel med regeringen her har stadfæstet, at det her det vil vi ikke acceptere. Samtidig med kan jeg sige, at vi i Holstebro Kommune nu på vores kommende byrådsmøde simpelthen slår fast, at det er danske overenskomster, og vi går også ind og indfører kontrolopfølgning ved en taskforce, der går lige fra alt, hvad det hedder indkøb, og over til alt, det hedder byggeprojekter. Det synes jeg, vi skylder hinanden. En anden del, jeg gerne vil sige, det er, at eksempelvis Holstebro Kommune var i ugebrevet A4 i den her uge, vedrørende, at røde kommuner var bedre til at udlicitere end blå kommuner. Jeg vil gerne sige, at det er ikke et mål for mig som socialdemokratisk borgmester, at vi skal udlicitere mig, men jeg vil gerne sige, der hvor det giver sund fornuft, og det har det gjort for os siden år 2000 at udlicitere på de grønne områder, park og vej, hvor vi har et fantastisk samarbejde med med en lokal entreprenør, og hvor vores medarbejdere gik med over i sin tid. Det drejer sig om, det er jo netop, at der hvor det giver mening, og der hvor det giver stadigvæk kvalitet, og hvor vi frigør nogle ressourcer, der skal vi gøre det. Men jeg vil gerne sige og stå fast her, Holstebro Kommune bliver det ikke med mig som borgmester, at vi går ind og indfører udlicitering på det, der hedder personlig pleje. Tak for ordet. Tak for det. Så må Marianne Brun.